Halløjse, det skal handle om shitstorms, og det skal det, fordi Oliver her i baggrunden, han har sendt mig en mail. Jeg har fået 4 spørgsmål. Oliver er studerende på DMJX, Danmarks mesterskabet i Journalism Extreme. Jeg har faktisk aldrig helt forstået, hvad DMJX står for, men det lyder som navnet på en helt vildt syg rapper. Vi tager fat. Oliver spørger om shitstorms, og here it goes. Hvordan opstår en shitstorm, og hvordan udvikler den sig? Mit take på det er, at vi skal se for os et domino-brik-princip, hvor det, der skal vælte, det er folks emotionelle vippepunkter. Det prøver jeg lige at gentage. Emotionelle vippepunkter. Der er på et tidspunkt, hvor mit humør er neutralt, og så kan jeg blive skubbet til. Og hvis jeg så tipper tilstrækkeligt til at helt at vælte, så går jeg til sociale medier og bakker op om, at noget er for dårligt. Tit handler de her shitstorms, som vi kender dem om, at noget er for dårligt, og virksomheder bliver udsat for pres af forbrugerne. Og det er altså en kaskadeeffekt, eller en dominoeffekt, som jeg nemmest føler, jeg kan beskrive som en dominoeffekt, der handler om følelser. Vi skal altså have et udgangspunkt, vi skal have en patient zero, en som har været udsat for noget, som så går til sociale medier og fortæller historien, og de følelser, den historie har i sig, det kan være foragt, det kan være forargelse, det kan være had, det kan være misundelse, det kan være sådan noget omsorg, hvor man siger, at det er synd for folk. De følelser kan blive bragt i spil af den initiale historie, altså udgangspunktet, og så begynder folks emotionelle punkter så at tippe vippepunktet, bum, bum, det er også for dårligt, det er også for dårligt, det er også for dårligt. Og hvis hver gang der er en, der bliver vippet, genskriver historien enten ved like eller ved deling, eller skrive om den, kan vælte og vippe til 2 mennesker, så har vi viral effekt på en shitstorm. Hvilket emner sætter nemmest en shitstorm i gang? Og så punkt 2, og der kan man sige, at det her er jo delvis svaret på, for hvis vi skal vippe folks følelser, de emotionelle vippepunkter, så er det de emner, der er flest følelser i. Og så er det så fortrinsvis de negativt rettede følelser. Der kan jo godt gå shitstorm i noget positivt. Vi kender det som love storm. Der er den her modpol allerede i ordet. Man har fundet sådan en modsætning. Shitstorm, love storm, men også bare viralt. Altså, det er jo ikke en love storm, at folk begynder at dele en meget romantisk video af en mand, der frier til sin forlovede på en ekstrem fantastisk måde. Det er simpelthen bare, at vi igen bliver vippet i vores følelser og tænker, og tænker, okay, at danse sådan til Bruno Mars på en vej med alle mulige statister, og så til sidst fri. Det er da lidt for sindssygt. Det er så rørende, at den følelse vil jeg godt sende videre til mine venner, og der har vi dominoeffekten igen. Når vi så definerer det som, hvilke emner sætter den nemmest en shitstorm i gang, så skal vi over i de negative, ellers er det næsten per definition ikke en shitstorm. Og så tror jeg lidt, det er lige meget, om du går efter foragt eller forargelse, eller du går efter had, eller du går efter folks lynchstemning, fordi der er en, der har stjålet en mobiltelefon og sidder i S-toget og tager billeder med en iPhone og ikke ved, at de billeder ender på Dropbox, så nu kan vedkommende blive hængt ud. Eller at der er 8 tulipaner i en blomsterbutik, der ikke bliver pakket ind i en butik, der i øvrigt er notorisk kendt for ikke at pakke blomster ind. Men det er jo ikke sikkert, at man ved det, når man er bloggerpige og ikke har noget at skrive om den dag. Videre til spørgsmål 3, som netop handler om blomsterbutikken Bremerholm Blomster. Er der en speciel måde, man skal skrive på, hvis den her shitstorm skal have mest opmærksomhed, eller er det mest tilfældigheder, når noget som Bremerholm Blomster pludselig kommer i farezonen? Det handler jo dybest set om den, der skal kommunikere, søs evner til at tale til følelser. Hvis at den, som er blevet uretfærdigt behandlet, ikke er særlig god til at lave en beretning om den her p-vagt, eller den her ekspedient i en blomsterbutik, eller hvad det måtte være. Hvis beretteren ikke er dygtig nok til sine modeller, om nu skulle du høre, helten kommer ind og bliver udsat for sådan, at den onde, og så vælter de her dominobrikker simpelthen ikke. Så det bliver et rungende ja, der er en speciel måde, man kan skrive den på, men det er ikke sort-hvidt. Der er nuancer af grå her, fra værende noget, der virkelig ikke kommer til at vælte folk. Det er bare rene fakta. Bum, så skete det, så skete det.
i en meget kort og rationel beskrevet forstand vil have mindre sandsynlighed for impact og dominobrikker, der vælter, i forhold til en meget malende historie og følelserne, der duftede, og jeg så tårerne i øjnene, og så kunne jeg høre, at han snøftede, og så var det, han stod med sine 8 tulipaner, og man kunne høre stokken mod gulvet, da han gik ud af butikken, uden at have fået pakket sine 8 tulipaner ind, og jeg kunne nærmest mærke, hvordan ekspedienten grinede og tænkte, tænk, at han spurgte, endnu en kunde, der spurgte, om han måtte få pakket blomster ind i Bremerholm Blomster, som jo ikke pakker blomster ind. Så derfor gik jeg hjem til min blog og skrev om det. Og sådan kan Bremerholm Blomst-historien lige være genstand for mit forsøg på at kommunikere meget i følelser. Og gør man det på den måde, så er man bedre til at skubbe til dominobrikker. Mange mennesker tænker jo ikke over det her, så det er noget bare, når vi analyserer det. Nogen gør det per automatik bedre end andre, og det handler jo meget om, hvordan man sådan indbygget evner at fortælle en historie til sociale medier, og hvor meget man evner at himle op, så det påvirker andre. Nogle er bedre til det end andre. På den vis er der jo faktisk, det er meget interessant, på den vis er der jo nok nogle shitstorms, der havde fortjent at blive større shitstorms, som ikke blev det, fordi at Patient Zero var dårlig til at skrive. Ikke var så dygtig til at formidle til følelser, så det blev aldrig en shitstorm, selvom det havde været fucking fortjent, hvis det blev det. Og så er der andre, hvor det sådan, det skulle ikke have været en shitstorm der. Det er jo skide ligegyldigt, at de 8 blomster ikke blev pakket ind, altså. Men det startede med en, der var super god til at skrive til sine læsere og skubbe til følelser, a.k.a. den blogger, der startede shitstorm mod Bremerholm Blomster, der sådan roterede meget omkring det her med indpakningen. Det var en anden kunde, der ikke fik pakket sine blomster ind, og det blev hun så vidne til og fortørnet til at kunne skubbe til følelser. Men også et publikum at skubbe til, det kræver det jo også, kan man sige. Punkt nummer 4, og dermed sidste spørgsmål her på Shitstorm-snakken. Hvorfor er folk så tilbøjelige til at gå amok på sociale medier? Det er, Oliver, fordi de kan. Det er fordi vi kan finde et sted at have en ventil, hvor vi kan gemme os lidt bag skærmen, så gør vi det. Og det har i tidligere tider været lidt på et læserbrev, hvor det er hilsen Helge Andersen fra 2610 Rødovre, der nu har noget, han kan brokse over. Men det var sgu lidt omstændigt at brokse og have den ventil på den måde. Så sladrede man lidt i krone. Men nu kan vi sådan, den der ventil, jeg trænger til nogle venner, hvor jeg kan sidde i et fortroligt sammenhæng lige og badmouthe nogen og sladre. Nu har vi fået de her sociale medier i hænderne. Computeren, der står her, og telefonen, der er her. Det er også blevet en ventil, og så den lander på en hylde. Vi er tilbøjelige til at gå amok på sociale medier, fordi vi kan. Fordi vi er mennesker, og vi nogle gange går amok, og nogle gange går amok i glæde. Og det kan vi ikke kontrollere. It's a fact. Nogle er bedre til det end andre, men det kan menneskeheden ikke kontrollere. Så det er meget, fordi vi kan. Og der vil jeg lukke den. Tak for spørgsmålet, Oliver. Hvis du ser med her, og er en anden studerende, eller bare et eller andet, der har lyst til at stille spørgsmål, så kan du altid komme Anton. Husk at inde på min Facebook, på facebook.com/Thomas Bigum, der kører jeg jævnligt et spørgeløs koncept, og der er det faktisk tilladt for dig som journaliststuderende eller en anden studerende slags at stille spørgsmålene der, så tager dem der bare med op i showet. Det kan vi da lige så godt gøre. Nu gjorde vi det på den her måde i stedet for. Oliver, tak fordi du stillede spørgsmålene. Du må have held og lykke på uddannelsen på DMJX, Danmarksmesterskabet i Journalism Extreme. Indtil vi ses, så have det.